Lang distance, jeg bruger man med. Hvem er du med? Hør jeg ikke din ven? Hørte ruten var lang, har ikke tænkt mig at vente. Behøver ikke hjælp, vi får os selv. Jeg med hende eller Jack og 9. Du ikke herfra, du bør heller komme væk. Kør 911 eller G63. Så hun bare Celine, men også Sarah. Hør hun studerer medicin, jeg finder billetter, så vi kan tage herfra. Vi kun for os selv. RS ny model. Jeg er en karamgæld. Jeg klar min matter i ører selv. Den er i bilen konstant. Jeg er Joachim von N, hendes mand er Anders Sand. Shopaholic, du så mig give dig. Jeg kobler af, vi kun få tilbage. Jeg er på en kold i Cobra. Ved ikke hvem der er med mig. Alt muligt man valver. Jeg går med lady for alt hun gør super. Prøv at blive icon som Philip Lahm. Husker vi solgte op og lidt kilogram. Problem skaffer din adresse. Kan se jungen her, han vil i gang. Så hun bare Celine, men også Sarah. Hør hun studerer medicin, jeg finder billetter, så vi kan tage herfra. Vi kun for os selv. RS ny model. Jeg er en karamgæld. Jeg klar min matter i ører selv. Den er i bilen konstant. Jeg er Joachim von N, hendes mand er Anders Sand. Shopaholic, du så mig give dig. Jeg kobler af,